Jamen, jeg mener det. Hold nu kæft! Hvad fanden? Okay, må jeg join dig eller hvad? Ja. Du er i Texas, what the fuck? Hvad snakker du om? Du er i Texas, du er i Texas, Høber. Hvorfor er der så mange med det der lorte... Hvad hedder det... Jeg kan se det, jeg kan se det. Toothpick leg. Hvem er du? Jeg ved ikke, hvordan man gør det skid. Kom skal du af. Har du dem? Kom her. Ja, Dragon Slayer. Nemt! Hvad laver du? Er det et one shot? Hvor fanden er du? Ja, jeg ved godt, hvad en fucking... What er du fucking gay, man? Fuck du pusher! Okay, det svin. Jeg tænker nok hearts for Misty, hearts for my ass. What? Easy. Ej, du sutter søs. Hvad er det her for noget røv, du har fået mig til at spille? Fandme skrald det her. Men det er skrald, du kan jo ikke gøre en Jamen, ja, fedt, dræb dig. Jamen, altså, det er skrald.